er problemet her? Hvad er det for et forfærdeligt skaberi? Hjælp! Har du slået hovedet, eller hvad? Luk mig ud! Hvorfor er du derinde? Sikke noget pjat. Den jævel, du går derinde, menneske. Jeg bliver lukket hen! Skal du ikke have aftensmad, ved du hvad? Det er garanteret. Jeg kunne lige forestille mig, er det dig, der havde udelagt den her, hva'? Nej! Det er irriterende, når I ødelægger tingene. Hvad er det for noget? Nå, jeg har ikke noget at gøre ved det. Du får ingen aftensmad. Sådan bliver det bare.